Kunne du lave dit eget land, hvis du ville? I 2014 rejste en amerikansk mand midt ud i Sahara-ørkenen og plantede et flag i det her tomme stykke ingenmandsland. Han navngav sit nye land for kongedømmet Nordsudan og gjorde sig selv til konge for at opfylde sin datters ønske om at blive prinsesse. Men hvad er et land egentlig? Jeg tænker, at et land kommer meget ind på de sociale normer, man har, og sådan den kultur, man danner sammen. Og så er der selvfølgelig også noget med de landegrænser, der er optegnet. Det er måske et sted med folk, der har en eller anden form for fælles kultur. Der er plads til alle, og man føler sig tryg. Jeg synes, et land er et sted, hvor at man kan leve sammen og færdes i tryghed og sikkerhed. Der findes ikke nogen fast definition af, hvad et land er, men mange har prøvet at definere det. Ifølge Montevideo-konventionen, så skal man opfylde 4 krav for at være et land. Et land skal have en fast befolkning, et klart afgrænset territorie, en regering og evnen til at indgå i relationer med andre lande. Mange mener dog, at et land først bliver til et land, når det bliver en del af FN. De Forenede Nationer består af 193 lande, og hvis man skal blive medlem, skal de andre lande i FN blive enige om det. Det kan være svært at blive enige om, hvad der er et land, for lande opstår på vidt forskellige måder. Mange europæiske lande er opstået ret organisk, grænserne har flyttet sig frem og tilbage, men de fleste lande i Europa har en lang historie bag sig. På den anden side findes der mange lande i f.eks. Afrika, der er blevet til på en mere kunstig vis. Da europæiske magter koloniserede og besat Afrika, opdelte de områderne mellem sig og tegnede grænser på kryds og tværs af kontinentet, midt igennem befolkningsgrupper, sprog og religion. Det har resulteret i ofte ret ustabile lande. Man kan se den her forskel meget tydeligt, hvis man kigger på de europæiske grænser og de afrikanske grænser. For det ligner jo, at nogen har taget en lineal og tegnet de her lige linjer på et kort. Der er altså ikke et simpelt svar på spørgsmålet. Der findes masser af folkegrupper med deres eget sprog og egen kultur, men som ikke har et land. Så det tætteste, jeg kan komme på en konklusion, er, at lande faktisk kun bliver til lande, når andre lande anerkender dem og opbygger relationer til dem. Men det betyder jo ikke, at de områder rundt omkring i verden, der ikke er med i FN, ikke fortjener at være lande. Men måske skulle jeg prøve lykken med Amaliland lige her.